一个人。Oh hej folkens. Vi er ikke YouTube-partner mere. Nej, vi har ja, vi har desværre valgt at at sige op teknisk set. Vi valgte at gå væk fra dem, vi var partner hos. Ja, fordi vi desværre vælger at stoppe på YouTube af meget personlige årsager. Ja. Det er vi meget ked af. Snydt! Snydt! For tidlig april snart, folkens! Alt for tidlig april snart! Vi sad bare så meget og tænkte, det her det kunne være så sjovt at lave sådan april snart, men... Det er desværre så... Smidt, det kan vi tænke! Og folkens, I må ikke tro på det! I må virkelig ikke tro på det, for jeg ved, der er nogen andre, der kommer til os og sige... Ja, ja, vi... Nogen, der vil komme til os og sige, nej, det må I ikke gøre sådan! Nej, det gør vi heller ikke! Det kunne vi aldrig finde men, på! Men det er sandt, vi er ikke YouTube-partner lige nu. Det er fordi, at vores nuværende selskab, vi havde, der hed RPM, og mange også kender som dem, der også har... Og to sekunder, det skal lige siges, at det her bliver nok ikke en særlig lang episode. Ja, vi har ikke super lang tid, så det bliver mere sådan en lille opdatering, sådan en hyggevideo, og vi enchanter os lidt. Vi har været ude i netter og samlet masser af quartz, så vi har masser af lille. Jeg tror ikke rigtig, vi kommer ud i sådan en gråt ret langt væk og sådan noget. Vi vil nok snakke lidt og komme med lidt enchant, så måske gå lidt rundt om huset og sådan. Og lege lidt, så det bliver sjovt. Og... Ja. Men omkring partner, det er fordi, at vi havde RPM før, og vi var ikke helt tilfredse med det og sådan noget. Så jeg valgte, okay. Det var spække. Nu er det mere mig, der styrer selve partnershipet og sådan noget der med channelen. Men vi valgte, at vi ville gå ud af dem og finde en anden. Så lige nu er vi faktisk uden partner, fordi at vi har nogle forskellige selskaber, vi vil snakke lidt med. Mere kan vi ikke sige, fordi det... Jeg tvivler på, at de vil være ret glade, hvis vi begynder at fortælle kontrakter og alt muligt. Ja. Så det finder jeg... Det er ikke det store spændende der, så bare roligt. Bare fordi vi ikke er YouTube-partner lige nu, betyder det ikke, at vi er stoppet, og det betyder heller ikke, at vi kommer til det. Bare roligt. Vi bliver det igen snart. Bare vent, og det bliver bedre. Ja. Det kan vi allerede sige nu. Bedre for os. Ja, bedre for os. Ej. For jeg sker nok ikke så meget andet, end I stadigvæk får de dejlige episoder. Ja, så... Intet negativt, det hele går som det skal, og måske bedre. What? Så i morgen, der skal jeg... Det er fordi jeg kommer til at slå den, og så begynder den hele tiden at følge efter mig at lave lyde, og nu kan ikke komme ind. Jeg kan ikke lide en trollet mic. Sådan et, jeg går sådan her, så står jeg sådan, hey, hvor er den? Så går jeg herhen, så er den sådan ikke der, så går den derover og sådan bliver ved med at gå fra side til side, så jeg ikke slår den. Hvor mega ondt. Den er hold godt kæft, hvor lyder den uhyggelig. Den er godt nok skal i skralden. Det gjorde du bare ikke. Hvad? Det gjorde du bare ikke. Du ødelagde glasset. Tak. Mange tak, Plum. Du har sådan ødelagt mit armor. Det var så lidt. Jeg elsker også dig. Jeg elsker også dig. Nå. Men ja, det er svenskisk hjem til mig i morgen, så det er sådan lidt... Jeg fik et chok. Plum, det der fuck, jeg blev bange. Det der var virkelig bare sådan et prepare your anus moment. Fuck, jeg blev bange. Jeg ikke lige troede, der ville komme ind. Oh, men ja, det er, at Svensk kommer hjem til mig, så altså, i morgen, det bliver nok teknisk set i dag hos jer, det ved jeg ikke. Men det betyder så, at der nok ikke kommer så mange episoder næste uge og sådan, så det er jo lidt savig over. Det er lidt savig, men vi har så mange dejlige episoder, I kan se. Ja, så det er sådan lidt, jeg tror ikke, I kommer til at kede jer. Det lyder bare totalt selvglad der. Ej, vi har mange dejlige episoder, I kan se. Og hvem ved, om der måske kommer et livestream? Det ved man aldrig. Måske, men vi tager ikke den gode mikrofon med den her gang. Nej, det bliver nok ikke lige den gode mikrofon, men... Jeg har sådan omkring 5 kilo af noget andet, jeg skal have med hen til hende, så det skal jeg ikke have en mikrofon på et halvt kilo med. Og så med... Ja, hvad er det ellers at fortælle? Ja, I skal... Så var der... Hvad vil du fortælle? Var det ikke noget med, at du sagde, at jeg skulle fortælle det der med, at jeg gerne ville have gunpowder, men du havde bare gemt det? Hun ville trolle mig, og så skulle jeg nemlig være sådan, der er ikke mere gunpowder. Fordi at han altid laver boom boom, og vi løber altid tør for det. Så jeg har tænkt på, at jeg gerne ville have noget gunpowder og noget sand, så jeg kunne lave nogle ekstra TNT, og så sige, hey, jeg er din nye lykkesved, jeg har en masse TNT'er. Og så har han alt gunpowder for sig selv.
Så det var så, jeg har bare ikke haft nogen som helst chance for at så skaffe gunpowder, for den hele tiden havde gemt det for mig sådan, fuh, nu brøg ideen. Nå, nu har jeg gemt det for dig direkte, hva'? Au, tak. Ødelægte mit armor, det har du ikke endnu. Svisk, jeg kan ikke engang reparere det med en diamantvest. Fucking nederen af, du ved det ikke. Men ja, det var sådan lidt lidt random moments. Yes, noget af det der skete igen. Og vi har ændret lidt i huset. Åh, jeg skal lige nu at vise jer det. Prøv at se, hvad jeg har lavet. Vi har udnyttet version 1.5 i mellemtiden. I kan se, vi har nogle lys herude. Så vi har leget lidt med det. Eller det har Svisk i hvert fald. Han har bare pyntet fuldstændig op. I stedet for faklerne, så har vi de her lys i stedet, som tænder om aftenen. Og nu slukker de, fordi nu er det morgen. Så de tænder og slukker om natten og aften, og jeg går lige, der er en herovre, der er broken. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Jeg tror faktisk aldrig nogensinde, jeg har connectet de her to her lamper. Åh, jo, det har jeg faktisk gjort. Men ja, jeg var, i går, hvor det meningen skulle optage, så nåede vi det ikke. Og så sad jeg i mellemtiden bare lige og få fikset nogle af de her ting. Og lidt for sjov arbejdet på det her. Ja, yeah. Og så ja, folkens, der er også noget andet, vi gerne fortæller jer. Men vi nævner ikke så meget om det nu. Det er et lille projekt i min klasse. Jeg vil ikke rigtig fortælle noget om det nu, før måske omkring en måned, når det er måske den 23. april eller sådan noget. Fordi at vi i skolen, vi har et lille projekt, en lille konkurrence i klassen, og jeg vil rigtig gerne have jeres, bruge jeres hjælp. Det koster ikke noget. det koster ikke noget, og jeg fortæller meget mere om det senere. Men så kan I være lidt forberedte på, hvad kan det være? Yes, så håber vi, at vi kan regne med jer. Mm. Og nu kan I lige se, hvordan det virker. Bare lige så I ved det. Det er fordi, at en daylight sensor, den spytter 1-15 i signal strength ud, alt efter hvor lys det er. Og så spytter... Plom, det der gjorde. Okay, det var ikke skidt. Okay. Jeg har så for der er 5 pladser til, og så når styrken bliver mindre end 5, så bliver den her tændt, og så bliver alle lamperne tændt. Yes. Mere er der ikke rigtigt at sige, det er ekstremt simpel redstone. Ja, og jeg synes, der er de der dimse, du holdt før, de lignede... Hvad var det nu, jeg sagde, de lignede sidste gang? De der, den der nede i bunden hernede? Den her? Ja, den. Jeg sagde, det lignede et eller andet. For rævechokolade. Ja, det er lidt for rævechokolade. Det gør det altså. Men ja. Så vi har lavet lidt. Der er sket lidt i Minecraft-verden, og der er sket noget med vores channel og sådan noget. Der er sket en del. Og der er sket lidt med vores XP, fordi at vi gerne vil enchante ting, mens... Ja, så vi hentede en masse kort. Jeg tror ikke, det var sjovt for jer at så se os sidde og så smadre ting i underverdenen. Så vi har så været lidt på XP-jagt ude i underverdenen. Så nu har jeg level 34, hvis vi skal have også et eller andet level, som jeg ikke kan se, men det kan I. 30. Ja, 30. Og jeg vil gerne enchante det svære. Og jeg håber, jeg har... Nå ja, der er også noget andet, jeg skal vise jer. Så hvis du kommer lige op med mig op til loftet. Nå ja. Det er fordi, der var en YouTuber, eller en bror, som sagde, at jeg skulle lave det her. En kiste med min dårlige enchant. Og det har jeg gjort. Og så kan I se, hvor meget lort jeg har enchantet. Det er så sjovt, det bare lader det der søde smile. Jeg tænkte, fuck det. Jeg synes bare, det var fedt, at der faktisk var en, der direkte foreslog det. Jeg håber ikke, der er nogen af dem her, jeg har enchantet, men jeg gider ikke teste efter, men det ligner altså noget, du har. Jeg tror, jeg har enchantet dem alle sammen, for jeg har aldrig rigtig haft et godt svær lige siden. Så nu håber vi på, at som Rita, hun får et rigtig godt et. Ja, nemlig. Ja, og jeg prøver også en ny metode. Og Sisk, hvad synes du, jeg skal enchant den her gang? Hvad mangler du? Det ved jeg faktisk. Min bue er ikke super meget liv tilbage, og jeg tror ikke, jeg kan reparere den her, for den er alt for god til at kunne blive repareret. Og jeg har jo allerede pickaxe med fortune og sådan noget der. Det meste er det bare ikke så spændende at enchant hvad med en bue? Det eneste er minimum ret højt level og sådan noget, allerede nu. Hvad med et sværd? Okay, mit sværd holder faktisk ikke til super meget længere. Hvad med en skål? Nej, det kunne jeg aldrig finde på. Jeg prøver et sværd. Bare for enchantet land. Okay, så har vi så enchanter vi begge et sværd, og så må vi håbe på, at jeg får det bedste. Så, jeg lader et sværd. Svensk, er du klar til at se det, jeg får? Se det. Lad os håbe, at den ikke ryger over til de andre. Og se, jeg har lavet sådan et anti, som Rita skal flippe ud ting. Au, undskyld. Og ja, jeg håber ikke, at den her den ryger over til bunken. Oh yeah. Så,
Men er du klar, søske? Er du klar? Er du klar? Ja. Okay. 1, 2, 3, 3, 3. Venter lige til, det kommer ind med meget tekst. Jeg vil gerne se, om det har noget med teksten at gøre. Jeg ligger poop on okay, to en shining table. Den er okay. Hvad fik du? Sharpness IV looting 3. What? Hvad nu looting gør? Fist! Hvad er det nu looting gør? Au! Nej, jeg ødelagde bare ikke lige sværet. Jeg lige har nu er nu skadet. Ej, oh my god. Yay! Men looting gør, at du kan få flere ting, så hvis du dræber en creeper, kan du faktisk... Du kan få op til en hel TNT per creeper, du smadrer. Den rører ikke ind i kisten. Den rører 4. Ikke ind i kisten. Du har fucking sharpness 4. Jeg er sharpness i mig. Jeg er så misundelig. Var det fedt? Jeg er så misundelig, for jeg har Fire Aspect 2, Looting 2 og Knockback 2. Hvor det nice, man. Jeg føler mig så heldig lige nu. Jeg kan bare one, jeg kan bare slå alle med et slag nu. Hvor meget tekst var der i det en? Der var rigtig meget tekst. Det var næsten helt fyldt ud. Hvor jeg lykkelig. Endelig har jeg fundet ordentligt noget. Yay! Folk, I skal være glade på min vej. Nu er jeg ked af det. Yay! Fuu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 u
Sharpness. Den Hvad er har du fået? okay. Sharpness 3, knockback 2. Det lyder som sådan en, jeg kunne lave. Nej! Jeg går ned og smider den ud i havet. Nej, Svens, du kan lægge den i min noob! Svens, hvis nu ved du, hvordan jeg har det, hver gang jeg har enchantet dårligt svær, det har jeg gjort 6 gange. Det værste, det er ikke engang et dårligt svær. Det er bare pisse elendigt i forhold til, at du har fået. Dine er bare mega hacks. Åh. Kan være, men jeg skal det selvfølgelig TNT. Først bruge den her færdig, jeg har nu. Hvad gjorde det til en ting, du lavede? Det var det, jeg sagde. Ender chest? Jeg gemmer det. Nej, hold, nej! Jo. Du har så meget ender chest. Du kan ikke stoppe mig. Det kan jeg faktisk ikke, for jeg kan ikke røre din ender chest. Men jeg kan gøre noget andet. Nej. Hvad gør du? Nej! Så, nu kan du ikke komme ind til det. Åh, hej spider. Så, Svisk, nu kan du ikke røre det. Hold, jeg tror, der er en edderkop, den bokker. Oh my god, Svisk, den gik igennem gulvet. Den var nede i bund. Magic! Magic! Men ja, så fik jeg endelig godt svær. Yay! Efter lang tid. Fuh, Svisk, du er altså heldig nu. Yay! Jeg sagde, min metode var god, Svisk. Jeg brugte jo en ny metode. Au. Kom Plum, vi skal jage ting. Vi kan faktisk også godt gå langt væk et sted, men vi Plum, kan måske ikke nå at... Vi synes, vi skal gå til den nat, og så skal vi dræbe creeper. Gunpowder. Fordi nu har vi begge to... Hey, ved du hvad, jeg synes, vi skal i den her episode. Nej. Jeg synes, vi skal skaffe plader. Kunne det ikke være sjovt? Har vi noget til at lave potion med? Eller... Det har vi. Perfekt. Jeg synes vi skal skaffe plader, fordi det er sådan lidt, det er fordi vi har måske ikke lige så lang tid igen, så jeg tænker sådan lidt, det kunne være ret nice at lave det. Hvad lavede du? Nu det er fordi jeg lige skulle fylde nogle flasker med vand op. Svist, du skal ikke tisse. Nej, sorry. You better be sorry. Jeg tror virkelig alle vores Minecraft episode, at vi hele tiden har sagt sorry. Au. Og jeg er blevet meget, meget, meget freaky med, did you know? Plum, har du nogen, er der noget gun? Svisk! Ja? Yeah. Du er alt gunpowder! Du behøver ikke takke mig! Jo, jeg gør ikke. Yeah. Ved du hvad? Svisk, hvad er det nu, man bruger? Ups. Mm. Jeg har lige lavet 3 fail potions. Fuck. Jeg skal lige tømme den, så skal jeg lige tisse bagefter. Hvad er du har lavet? Ja, jeg kom til at lave 3 fail potions, der ikke gør noget. Så du har lavet potions, der ikke gør noget? Yep. Men det kan du godt, du kan lave potions, der bare ingen effekt har. Er det ikke bare vand? Jo, pretty much. Så er det mundane potion. Det er ikke noget værd.
Lol. Skal det ikke ned over de først? Men Prime, du ved godt, hvad man bruger for at lave de der potions, man kan kaste. Nej. Fucking gunpowder. Du behøver ikke takke mig. Nej, det gør jeg ikke. Du ødelægger det hele, Blom. Nej. Hvad har du at sige til dit forsvar? Jeg er sød. Det er sandt, men jeg tror ikke, det tæller. Jo, det er mit forsvar. Alt hvad du siger vil blive brugt imod dig. No. Prøv at... Det er så dårligt, det der. Det er sådan en gammel joke. En prut? Nej, det der med alt hvad du siger vil og kan blive brugt imod dig. LOL. Jamen, så er der nogen, der så siger sex. Ikke sådan der ikke app. LOL. Ja, så bliver der brugt rape. That's silly. Men om den der fysikopgave. Nej! Den var så fuck. Okay, er der nogen af jer, der vil høre noget af fysikopgaven, folkens? Der er ikke så nogen, der kan finder svare, jeg Plum. Den lige fra. Plum, ingen kan svare. Forever alone. Au. Jeg drikker Burn Day. Amis, det er snudsvisk. Og jeg synes, der er opgaven. Jeg tror virkelig, at ham, der har lavet den, jeg tror virkelig, han har haft det sjovt med at lave den her opgave. For den lyder, en dykker slår en prut i vandet. Det er starten på opgaven. Og så er der bla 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 bla. Og så er spørgsmålet, hvor stort et arbejde har prutten udført? Og det er bare sådan, what? Det var sådan en fysikopgave. Prutten har lavet et meget stort arbejde. Hvor meget tror du, hans løn er, Plum? Jeg tænker, hvorfor bruger man ordet arbejde? Men det kalder man det i fysikkens verden. Kalder man, når noget har udført noget, f.eks. flyttet noget eller noget, så er det et arbejde. Jeg synes bare, det lyder så dumt. Jeg synes også, det lyder dumt. Især fordi man kunne have brugt et andet ord. Især fordi den lærer, jeg havde, han sagde det altid på sådan en sjov måde. Hvordan sagde han det? Jamen, ligesom han altid sagde, massen, sådan nej, ikke sådan massen. Så med sådan en helt vildt sjov måde at sige det, på sådan en massen. Og det værste var så der, hvor man sidder og tænker, jeg hedder massen, og det er bare sådan, ligesom om eneste gang, han nævner mit navn nærmest på grund af det. Sådan, oh my god. Fuck af. Massen, skal vi se massen. Hvor meget masse er der så? Og sådan, like, åh, fuck mig. Skal jeg give dig masse? Skal jeg masse dig mig ind på dig? Sådan. Så. Ur. Plum, vi har fået et ur. Hvad laver du? Yay, hjem, kære hjem. Plum! Din nab, ikke? Er det ikke yndig? Oh my god, Plum, no. Yo. No. Yo. I deny it. I don't like it. Oh, Plum, vi skal ud og kigge. Vi skal ud nu. Det er nat. Se. Nå ja. Se, uret siger nat. Så skal vi udenfor. Og så skal vi smadre creeper. Okay. Skal vi glemme at gå det ud i en skov? Vi gør det den her side. Ja, og som I nok kan se, så virker det der lyssystem faktisk. Det er tændt automatisk. Åh, der er noget herovre, der ikke virker. Som I kan se, så virker det. Lol. Hvor er det i stykker henne? Lige her. Åh, der er en lille guldas her. Med en charmed armor. Han har en charmed armor, det ikke? Han er lidt en badass. Det er jo noget der med, når en zombie er der ild i nu, og den så slår dig, så går der også ild i dig. Så går der også ild i dig. Det er mega ondt. Det er faktisk ret ondt. Oh my god, jeg har bare et sted glemt en redstone, og det var det eneste, der var galt. Se, jeg laver redstone, folkens. Bare ikke så meget. Hvor blev svisk af? Der er hun. Jeg troede, det var en creeper. Creeper! Det er så sjovt, det siger bare, at alle laver altid den der med Creeper! Det er så nice! Det kan jeg godt lide! Selv når jeg får, når i postboksen, jeg kan se nu med alle de post, jeg har fået, der er flere, der har skrevet Creeper! På, sådan. Jeg kan bare klare med smil af det. Jeg synes, det er så fedt, når folk bruger mig citater på den måde. Det er bare typisk dig, Svisk. Au. Det der med at være lille og Svisk, ved du godt hvad? Nej. Jeg ved, hvor meget du hader Carglass-jinglen. Nej. Carglass repeat, Carglass replace. Ved du godt hvad? Nej. Fordi min mor har jo de der typiske indiske kanaler. Og der er der en, der hedder et eller andet Autoglass eller sådan noget. Og det er præcis det samme logo, og det er den samme jingle, bare de siger noget andet. Det er bare sådan, ej, de har bare ikke også lavet sådan en ny version af det. Er det så en dansk reklame? Nej, det er en engelsk reklame. Fordi det er på en af de der indiske kanaler. Så kommer der de der
hvad nu det hedder, britiske reklamer. Oh my god, så tror du faktisk, de har ripped den off? Det ved jeg nemlig ikke, fordi det er præcis det samme logo og den samme melodi, eller den der jingle, det med lemme. Det vil i hvert fald være sørgeligt, hvis det er en rip-off. Det er bare trist. Fordi sådan, så ripped off ind i mindst, det er en god egentlig, så er det, hvis man bliver blevet en dårlig off, så er det sådan en like, så tænker folk, ej, der er ikke nogen, der kunne finde på at tage en dårlig jingle, og så stjæle den. Don't take XP! Au, au. Du behøver ikke takke mig. Hvor er du henne? Åh, oh, der er du. Vi skal finde Creeper. Jeg har altid været her, Svisk. Jeg er ikke blind. Det er en lidt uhyggelig jagt, og du har mistet din chest. Ja, se, din skyld. Jeg har taget en reserve med, for jeg gider ikke ligne sådan en eller anden... Bundemand. Ja, noob. Men ja, som sagt, så er jeg over ved Samrita hele næste uge. Så der faktisk... kommer nok ikke nogen video der, medmindre der kommer en livestream og sådan noget. Det kunne et lille måske. Faktisk fra torsdag af til helt om mandagen. Måske om mandagen. Så vi er way sorry, men det er sådan lidt... Vi har ikke rigtig lyst til at så spille spil, når vi er sammen. Ja, når vi er sammen... Smidst, du dræber den! Plum, jeg synes, du skal. Det er dig, der har en 3, eller så giver du mig den med 3, så får du min med 2. No! Men jeg bruger først den, og mit andet svær er færdigt. Nej, Plum, skal vi ikke bytte? Du får den med looting 2, firespec 2 og knockback 2. Nej! Jeg tager den dårlige. En chance. Plum, jeg synes, du skal bruge den med looting 3. Hvis du når mod creeper, skal du bruge den med looting. For så kan okay. du kan få 5 gunpowder. På 1. Okay, så prøver jeg det. Du kan få en hel TNT per eneste creeper, du slår ihjel. Det er altså meget mere... Åh, se så! Okay, jeg dræber den. Dræb den. Skynd dig, skynd dig. Oh my god, what the fuck? Smask! Jeg dræbte den her. Jeg fik ikke noget for den fu. Det var fordi, at du... Det var fordi, den eksploderede. Smask, ender man efter mig. Du kan bare lade være med at mobbe den. Okay, den sidder fast, lol. Noob. We don't like this. What? Jeg hader dem nogle gange. Jeg synes, de er blevet dårlige til at teleportere sig. Nå, jeg brugte kun 3 slag, så var en af dem døde. Jeg havde slået på den en gang. Yeah. Hvor har vi næbsene? Jeg skal dræbe en eller anden. Ved du, hvor vi kan finde de bedste monstre? Vi prøver at finde en ørken. Skal vi gå til skal vi ikke prøve at gå over til hjemmet igen? Shit, jeg bare så bliver ikke så vi ved med at gå igennem sneverden eller sådan noget, så kommer vi altid igennem den ørken. Jeg har bare ikke så meget tid, Plum. Nå nej, det er rigtigt. Vi må nok gå her lidt rundt omkring. Så vi er sådan lidt på gunpowderjagt. Det er bare ikke det bedste sted, tror jeg, det her. Nej, det tænker jeg nemlig også. For det her, jeg synes det ikke, der er en eneste creeper. Det er bare typisk, ikke sådan? Så vil vi ikke have creeper, så kommer der bare creeper over det hele. Ligesom da jeg lavede det der... Det der lyssystem, der var flere gange, hvor der bare kom creeper hen på mig i ryggen, sådan noget ved at smadre det hele. Sådan, det gør du bare ikke. Og ved du det værste, jeg fandt ud af, Plum? Mm. Lige under vores drivhus, der er faktisk, hvis man slår 2 blok ned, så falder du ned i et hul. Oh, fuck. Så falder man ned i den der grotte, der under vores hus. Er det meget dybt? Det er næsten død dybt. Oh. Så jeg har prøvet at gøre det lidt tykkere, men det er ikke særlig meget. Og jeg har også repareret en del creeper-huller i... Ja, det er det. Jeg har ikke reparet det creeperhul. Creeperhuller. Oh my god, win, Plum. Den skyder efter mig. Du går ind foran mig. Og så, så rammer den dig i fjeset. Hvor er det godt. Hvor er det sød, Plum. Du redder mig. Nej! Character's replace. Character's replace. Du er så vild, mand. Nej, den er fucking dårlig. Men du synger den. Undskyld, hvis I kommer fra Carclass, men jeres jingle er så ikke særlig god. Den er lidt poo. Ja, hvis folk undrer sig over, hvad en jingle er. Hey, prøv at se der sted. Har vi været her? Lol, det tror jeg ikke, vi har. No, vi har ikke været her før. Tror du, vi kan gå hernede, så? Jeg tænker sådan, at det skal ikke at gå ned i sådan en grotte, måske tæt på, hvor vi er. Altså, vi skal snart lukke sådan noget, folkens, men vi kan sagtens prøve at kigge. Okay, den ender tomt her. Og by the way, folkens, det der med, når vi er sammen, sådan et, man har ikke så meget, man har ikke rigtig lyst til at spille Minecraft, når man er sammen, fordi det er sådan et, det er ikke det samme. Nej, nemlig det der med, at man sidder lige ved siden af hinanden, det er sådan lidt,
Jamen, men man har mere lyst til at, man har mere lyst til at gøre ting sammen, i stedet for at gøre det, man alligevel kunne gøre, når man alligevel ikke er sammen. Ja, præcis. Så det håber jeg godt kan forstå. Ja, sådan udnytte tiden, når man er sammen, til at gøre ja, andre ting. For, ja, præcis, fordi det er sådan lidt, det er ikke altid. Og man bliver lidt dårlig. Så det kan godt være lidt hårdt at have så lang distance forhold. Selvom, synes jeg, at vi har været sammen i mere end en måned de sidste 2 måneder. Og det betyder, men... ja, det er faktisk rigtigt. Vi har faktisk været sammen i ret lang tid. Altså sådan fysisk. Ja, så det er faktisk... Men psykisk har vi sådan i 2 år et eller andet. Nej, men jeg mener ikke det, Plum. I de sidste jamen, det, 2 måneder, det var, der har jeg været over ved dig i over en måned. Nej, men jeg mener bare, hvis der var andre, der tænkte sådan, når vi kunne have været sammen i en måned. Over to år. Det er derfor, jeg lige pointerer det. Ja. Jeg graver lidt rundt. Oh my god, jeg fandt en enderman, der blev one-shotted af min... What the fuck? Plum, hvor er du henne? Jeg graver langt ned. Du graver langt ned i skoven. Bum, bum, men ja, bum, det bliver spændende at se, hvad vi gør med partner. Ja, det bliver ret spændende. Vi kan bare lade være med at blive partner. Har du egentlig overvejet, at vi kan ikke lægge thumbnail på den her video? Åh. Så det må jeg lægge med, det er så lidt af. Fordi vi er ikke partner, så vi kan ikke lægge thumbnails. Vi har faktisk mistet ret mange funktioner. Nej, faktisk ikke. Vi kan stadigvæk lave YouTube Live. Og jeg har faktisk YouTube Live til fuld HD. Åh! Hvis du føler, jeg kan ikke se, hvor jeg graver. Jeg ved så ikke, om det er noget, alle kan få nu. Men det er sådan noget, der kun skal sættes på én gang på ens channel. Åh, fuck. Det er ikke godt. Hvis du føler altid, hvor jeg skal grave, you silly bean. Det gør du også altid. Nej! Nu skal man ikke spille Helly, Mrs. Plum. Jo! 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 Ja. Ja. Åh, Blom, det er diamantlag. Så skal det graves lidt. Har du overvejet, at lyset hernede er lidt fucked? Ja, jeg tænker sådan, der er egentlig rimelig meget lys i forhold til, at vi er så langt nede. Det er sådan et har du lagt nogle fakler? Det er sådan et jeg har lagt én fakkel, men der er sådan et blåt lys hernede. Åh, det kan være. Okay, it's det er the moonlight. Lol, der kan ikke være moonlight i en grotte. Jeg kan faktisk godt være en grotte i virkeligheden. Ligesom nogen fra mit hold på i uni, ikke? Mm-hmm. De har skrevet, at vi sidder herude på Imada og hygger os med Eclipse. Med Eclipse? Ja, og så sidder så der folk, så tager du bare så tænker, lol, Twilight. Men lol. Det er et program, hvor det er et udviklerprogram til Java. Og jeg tænkte lige sådan, det lyder faktisk som det der Twilight. Ja, netop, ikke? Twilight Eclipse. Sorry, folkens, vi kan ikke lide Twilight. Ej, Sami. Ja, og det skal ikke, og det skal ikke være en fordom, som at vi aldrig har set film. Jeg har ikke, set, men... jeg har set 2 af dem. De er okay, men det er ikke nogen, jeg vil sidde og gå amok over. Jeg hører plottet i den ene af den er bare sådan, ikke okay, nice. det lyder ikke særlig spændende. Og Swish, jeg tror faktisk allerede, vi skal til at sige bye-bye nu. Åh, ikke allerede? Se, alle folkene derude sidder og er blevet ked af det nu, Plum. Ej, sorry, folkens, men vi har et lidt stramt tidsplan i den her dag. Det er vi ked over. Den her ekspedition blev måske mere en informationsekspedition. Så sidder jeg ikke undre os over, at vi ikke er partner længere. Ja. Og ja, vi er blevet smidt ud. Og nej, det er vi ikke. Nej, det gjorde vi ikke. Og vi stopper heller ikke med Minecraft-ekspeditionen. Ja, så det skal der ikke nogen, der skal komme og sige, ej, stopper det værste af det. Der er nogen, der kommer til. Der er en eller anden af jer, der har skrevet det. Oh, Plum. Vil du gerne drukne i lava på sig? Yes. Oh, det var ikke så god idé. Jeg havde ikke nogen blok, jeg kunne sætte dig. Jeg tror, vi skal til at sige bye-bye for nu. Hey, Plum, der var lava der. What? Har du overvejet det? Oh. Skal vi så stoppe her, når vi kommer op? Ja, til lava-ting. Vi går op, og så laver vi bare lige et lille hul, så vi kan gå ind der, og så stopper vi der. Ja. Det er vi ked af, folkens. Den her gang mente vi faktisk, at det ikke blev en særlig lang episode, men vi ville ønske, vi kunne lave mere. Ja, men desværre var der bare en del ting, og vi lige skulle nå, og sådan noget. Vi lige fik det hele sammen. Vi har en lidt stram tidsplan nu. Yes, det er frækt. Og du ånder i mikrofonen, Plum. Ej, Sammy! Ja, det skal jeg lige vende mig til, som du nok kan huske. Au. Ja, jeg skal lige vende sig til det. Hvor er du henne? Jeg gik den anden vej. Var det ikke med, at vi har en stram tidsplan? Jo, Svisk! Du skal med mig! Hvor skal du hen? Du skal med mig! Du skal til Aalborg. Oh my god, jeg synes godt nok, at skeletter de er blevet mere irriterende til at skyde med deres pile.
De kan skyde både længere, og de skyder, hvis der er hurtigere, når du er tæt på. De skyder hurtigere, for de er fucking irriterende nu. Til gengæld er der en god ting. Mm-hmm. De kan ikke skyde, når du kun er en. Du skal være mindst en blok væk for at skyde, vist. Så hvis du er helt tæt på dem, så kan de vist ikke skyde dig. Tror jeg. Jeg er ikke helt sikker på det punkt. Og jeg er level 13. Jeg tager ikke chancen. Oh shit. Jeg er level 14. Jeg er level 15. Swiss, kom ned til mig. Okay, det kan godt skyde dig, når du står helt tæt på. Swiss, kom. Frækt, okay. I'm coming. We go inside here. Så. Så ja, folkens. Det var det. Det var det for i dag. Ja, Minecraft-explosionen er slut, tak. Ja, nej. Never. I kommer nok ikke til at se os i en uge eller sådan noget. Hvis I nu undrer over det, så. Så ja, så I er forberedt på, at der kommer så mange. Og jeg kan godt lide, hvad så hvis nu, at der er en, der sidder og ser det her et halvt år i fremtiden? Fuck. Så bare roligt, folkens. Hvis det her ikke er den, lad os se. Hvis det her ikke er marts 2013, skal I ikke tænke på det, vi siger. Fordi så er det, ikke, så er det for længst sket. Så er I bagud. Kig på upload-datoen. Gå ned og kig på upload-datoen. Og hvis det ikke er i nærheden af den dato, der er i dag, skal I ikke tænke på det. Så skal I bare gå ud og se episode... Fuck. Jeg kan slet ikke finde episode. 37 eller sådan noget. Jeg tror, det her... Nej, det her det er... Det her, er det ikke 38? Det er det 37, så I skal bare se episode 38, hvis der er udkommet episode 38. Okay, fuck det her. Ja, du mindfucker dig selv, plomme. Ups. Men ja, folkens, mange tak for, at I så med. Og mange tak for alle fans. Yes, vi er taknemmelige. Yes, så ja. Bye bye. Bye bye. Ikke tis på gulvet. Undskyld. Tør dig. Burn the ass. Så ja. Bye bye, folkens. Bye bye, folkens!